Jesper, du virker klar til anden etape af Volta Algarve. Ja. I skal ud på en bjergetappe i dag. Det kan vi lige snakke lidt mere om bagefter, men det er faktisk dit første løb i den her sæson. Hvordan er det at være i gang igen? Det er fedt at starte, så jeg synes, det var godt at komme i gang i går. Det er altid nye hold, og man skal lige vente til det hele. Det er fedt at komme i gang med at kunne løbe igen. Du skiftede til Astana i år. Er du faldet godt til på det nye hold? Ja, det synes jeg. Det er flinke alle sammen, og der er fint styr på tingene. Og det er ikke til at være professionel, så glad for at være her. Og hvordan er det så at være med til et stort løb som Volta Algarve, hvor I har Luis Leon Sanchez som holdkaptajn? Der er en ret stor profil hernede. Ja, men han vil gerne gøre det godt, så det er jo fedt at have en kaptajn, som jeg tror, man kan vinde. Så vil jeg også gerne selv se, om jeg kan sidde med frem. Så nu vil vi se. Altså det første løb, jeg synes altid lige, man skal i gang. Så det ligger at starte ud godt der. Og hvad med etappen i dag? Det bliver den første bjergetappe. Hvad er ligesom planen for jer? Vi skal også lidt til sidst, og så skal vi se, om vi kan holde ham frem. Så vi ser, om man kan gøre det lige så godt, som det blev sidste år. Sidste år vandt han nemlig, men så måtte han udgå bagefter på enkeltstarten, fordi han styrtede. Ja. Er han tilbage for ligesom at få revanche for sidste år? Jamen, han er motiveret i hvert fald, så må vi se, om formen er rækker. Og hvad med din egen rolle i løbet? Hvordan bliver det? Jamen, jeg skal holde mig til, og så hvis der er nogen, der kører, så må jeg gerne have med til sidst. Så skal jeg hjælpe. Ja. Men det er jo ellers et løb, der vil passe fint for dig. Der er to bjergetapper, som er forholdsvis hårde. Ja, det er egentlig et fint løb, der passer mig okay. Og måske ikke starter lidt for langt til mig, så det er altså passer fint. Og du føler dig godt tilpas inden ruten her i dag? Ja, det synes jeg. Jamen, god fornøjelse derude. Jo, tak.